Når vi i dag, der sidder vi inde på GVB. Vi sidder med Anders og Jonas Bendus. Ja, det gør jeg. Der kommer der faktisk en beskrivelse. Og vi skal simpelthen bare jump fuld EV, som altid. Nej, jeg er død. Det tror jeg vist ikke helt på. Jeg har lige en lugt, jeg er hurtigt. Så jeg A-team er Angel Touch, Angel Touch og on-team mig vist. Ja, bare undskyld, vi skal høre mit tastatur og min mus. A-team er Angel Touch. Han går ikke på dig. Angel Touch, ja. Men bare roligt, han går ikke på dig, tror jeg. Så nok holder med. Må han være med i mit team. Han on-team og fire særbehandling eller sådan noget. Hvor er I henne? Vi står over mod ravinen lige nu. Så vi bare jump i dejlen ned i ravinen. Jeg tænker bare, vi on-team og de fleste af dem, som er pæde, tænker jeg. Det gør jeg i hvert fald. Det ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Vi kan lige se på dig. Okay. I er godt jump, I guess. Er der Allerede noget? nu. Har I pottet? Nej, jeg potter ikke lige. Fordi at jeg har ikke så mange penge. Ja, det... Jeg har lige solgt en extreme key, så... Jeg tror bare ikke, der er nok til, at du kan tjene din pot hjem. 46. Jeg Nej. tænker, der er et tidspunkt, hvor den magiske dragesmør ikke er inde, for de kommer altid ned og runner mig. Jamen ham det er altid, hvad hedder det, han on-team mig, så... Eller han har flamer i i går. Og det var Jonas. De er sådan lidt ulækker, de lukker en TV, og så flækker de ind. Jeg flækkede ellers den magiske drage her i dag fuld EV. En ven. Men jeg flækkede også Jacob Eske i går. Jeg vil gerne vil have alle til at on-team dig. Bare så du ved. Han går på en tjessen i går, der sagde han det der med... Den her! Hvor er han? Midten af ravinen! Ja, jeg kommer, jeg potter. Ja, fuck, jeg lov. Jeg pot ham der. Skal jeg overhovedet poppe ham? Nej, bare lad Anders. Nej, jeg kommer til at skyde ham væk. Han er bærest. Nej, jeg kommer til at skyde dig. Jeg ramte ham. Ja, jeg løber op her. Hvor den magiske gris, jeg ramte ham. Jeg ramte ham. I guess. Det var det ikke. Det gør jeg sikkert ikke. Jeg ramte ham igen. Jeg ramte ham. Jeg burde spille med ham. Så går op. Jeg kan direkte. Er det noget, jeg skal potte på? Det var faktisk... Jeg har pottet. Han skader ud af mig, han gør. Jeg har ham. Vi fik ham. Den der fik ham. Nu er bare på træet. Jeg gider ikke have på 3. Nej, Lille. Den er klamt nøje. Det er på 3 der. Jumper heller ikke så tit, når du sådan er staff, jo, så det er jo så ikke. Nej, jeg jumper ikke så tit. Har du så ekstra pot med det jo? Ja, jeg har en easy. Jeg bukker. Kan I ikke slå mig? Jeg er her, Jonas Bager. Nej, okay, lige meget. Du er Louis, som bruger autoclear. Jeg har tjekket ham. Jeg har lige tjekket ham, men han havde noget et eller andet makro, men det havde han slettet. Men det var bare ikke går. Der er en jumpet en, der hedder Oliver LG. Han jumper bærst. Må jeg dig flaming? Ja. Med han pot. Ja, hold han ned i ravinen. Han pot. Ingen potter. Nej. Jeg tror bare til ham. Han er død. Nej, det er han ikke. Nej, vi er alle sammen hjemme på ham nu. Jeg var bare gerne gabsen. Altså for en gaps. Det vil jeg også gerne. Der var ikke nogen. Jo, der var nogen. Hvor mange var der? Må jeg ikke gerne få noget? Må jeg gerne få nogle gaps? Han har 8 gaps. Super, så jeg var 2 fint. Jeg vil gerne have det der B3 der. Jeg har virkelig meget brug for B3. Jeg har intet B3. Jeg har en helt PV. Eller home. Ja, vi har masser af B3. Det er bare mere hjælme. Ja, det er bare mere hjælme til det hjælme. Men den kan vi bare lige lægge ind efter Jonas. Ja, jeg fik også lige en helt no-go king hjem der. Nice. Det bliver sådan lidt Det var nice. Jeg synes stadig grafik, så I også. Hvis der er nogen af derude, der laver grafik, så ring lige. Du kan bare prøve at spørge lidt væk, som han vil. Det ved jeg ikke. Det var nok ikke. Vækst, han vil simpelthen hjælpe mig med Sony Vegas. Tak til ham i hvert fald. Og den her gang kommer der faktisk en beskrivelse, som sagt. Og Jonas Bendus, der kommer selvfølgelig link. Kom der næste gang. Og jeg ved ikke, om der er nogen dagens donation i dag, fordi det... Det var der jo så, det sagde han da ikke var sidst, men... Men det var der, fordi det var efter, at det breaker. Så, yes. Jeg synes nogle gange, når man er weed farm, ikke, så kan man ikke aldrig finde starten. Hans anti må ikke flash. Flashen ham, det var altid. Er han ikke også med i vores team egentlig? Flash, nope. Nej, han var med til UNA. Og Bisoff, han er i hvert fald on-team. Ready. Han rocks mig sådan rimelig meget. Han er i hvert fald on-team. Han er red by Fred, eller shit, han redder mig meget. Han ved sikkert ikke. Ham er et mase, drage i, eller mase, krise. Du er vel team med ham der og Staffen, er du ikke? Jeg tror jo. bare, jeg er en time på stykker lige nu, hvor vi... Jeg er on-teamer bare alle på nær dem jeg har sådan... Dem som er OP bedre end mig. Dem som er bedre end mig, dem on-teamer i hvert fald bare, tænker jeg. Ja. Det er sådan... Sådan en som med Mathias, ikke? Nej. Ham er ikke helt 100 på, når Peder sammen, tænker jeg bare, jeg kunne på, hvis det bliver for kedeligt.
Vi har allerede fået lidt action indtil videre, det er meget nice. Så jeg skal jo ikke respons, så jeg ikke blev kigget. Med Mads sige. Og Lulu, han er blevet kigget. Ja, ja. Det var så... Lulu var så sur her. Og kunne også en jumbo, han vil gerne have det assassin så. Det lå jeg. Det har jeg ikke på mig. Nej, det lå jeg. Jeg tænker, det lå der. Dreving, du må egentlig godt skrive til kanalen lige, men så skal jeg bare lige. Hun er ikke til. Ja, det må tror jeg gerne, man må. Det tror jeg godt, man må, fordi at, hvad nu hedder Andreas. Han er pæd. Og der Misty har lige spurgt mig om hvis det er måske som... Jamen, han har også, han spurgte mig lige om Misty, bare så sagde jeg så det. Så skrev jeg mit MG, jeg skrev bare, det er flowing der optager. Men jeg hedder bare det samme, som jeg hedder i Minecraft, for det gør jeg. Nu skal jeg gå ind og subscribe. Hvorfor optager du aldrig selv? Det er fordi, jeg kan ikke finde ud af. Det er mig der slør det. Han er jo biser, han er pæd, men han kan også... Rip. Det er ikke så meget derfor, det er fordi, hvad den hedder, hver gang jeg optager, så skal jeg have den ud på min derud. Så laver den altid samtidig en mærkelig map, og så kan jeg ikke få lov til at se, hver gang jeg skal, så kan jeg ikke få lov til at lægge ud på YouTube. Det er der lidt træls. Der er mange af dem, der er pædre, som bare har prøvet at stabbe mig flere gange. Det er ikke gået så godt, at skal lige gange. Jeg hader, når folk stabber. Det er så klamt. Især når man pærer dem. Især når man pærer dem, og så timer med dem, og så... Især Alex, når det er klamt, når han stabber. Også Angels, han siger også, det er klamt at stabbe. Helt enig. Altså, det er så klamt at stabbe folk. Der er jeg så helt enig. Men så hvis man selv gør det. Hvis man selv... Angels har gjort det en gang med mig. Ham der King. Altså ham der Benjamin 7000 eller andet, han har fået band nu, ikke? Hokunuts, han hedder. I team Hokunuts. Ja, du? Pæder med de to. Nej. Det var du team med ham, han er fuld i ved, tror jeg. Og Bisoff han prøvede også at stabbe mig, fordi han var fuld i ved. Okay, jeg teamer ikke med ham. Men nej, jeg bare lige. Men jeg ved bare ikke, hvorfor man stabber, når man er pæder ind. Det giver ingen mening. Jeg kan ikke gøre noget der. Hvis du ser videoen her, så kan jeg desværre ikke gøre noget. Det må du undskylde, jeg ikke kan. Men jeg tror... Jeg flæger lige Hokunuts. Hvor shit, han skader. Jeg dør faktisk. Jeg har ikke pot. Slå mig lige væk fra det, dude. Men han er godt... Ja, bare prøv at team dude. Han er virkelig... Han er faktisk god nok på GGPP. Ja, jeg ved det. Men altså, du bestemmer selvfølgelig selv. Det... Jeg synes i hvert fald, han er faktisk en rimelig god mand. Han offrer sig for en, hvis man er ved at dø. Han flærer også lyd på mig i chatten. Hvad? Han flærer også lyd på mig i chatten. Ja, det er jo ikke spam. Det har jeg lært. Det er jo ikke... Det der er spam. Ja, det der er spam. Men bare skriv en gang nok, hvis det er det. Jeg bliver bare bogspam, så kan jeg ikke sådan komme ned i hans starten. Fordi det der logo Nå, det kender jeg jo. Jamen. Der er ikke noget jamen her på GGPP, der er det bare on-team backstab. Hvorfor jeg stabber? Jeg laver bare en GG. Jeg stabber ikke, jeg laver bare en GG. Han gør. Wow! Go! Du skal da bare tage, hvad det hedder, starten, det er sgu lige med. Jeg vil bare gerne kåre starten. Han potter på mig med, for at der ikke kan komme. Øj, Bærst, Angels også. Jeg er ikke team med ham. Jeg går op. Nej. Jeg går bare lige op. Jeg gider ikke. Seriøst. Nej, tro mig, jeg vil team med. Jeg spørger lige ham, om jeg vil stadig med ham. Jeg vil ikke skrive væk fra spawn. Anders, bare lige så der han ikke kigger, om der mister ham. Det er sådan noget. Ja. Man kan sige for det. Og jeg tror kun, han er på 3. Skriv lige til Angels, at vi rækker, så han skal lige... Bare skriv, han skal team med dig, jo. Okay? Fordi ellers så skal jeg nok sørge for, at NCBK... Eller ja, NCBK har i hvert fald sagt til mig, at han nu kan han ind i flækkamp, fordi han lige vil teamet jo. Så det er jo... Ja. Jeg er ikke på ham, jeg har stadig chatten, han er start, så det er jo fint nok. Du er team, hvis du myter. Tjekka. Jamen... Det er jo abuse, dude. Den beviser... Du har screen, jamen det er fordi at... Jamen hvis han har screen, og han skriver noget om, så skal du nok gøre det. Nej, Jekka, du kan intet. Er det helt at se. Jekka, du kan intet. Han er bare på 3 indtil 3. Bare lad være gå på ham. Du skylder mig at se på 3. Ja. Hvis det er I see. Jeg er lige nødt til at rette dig sådan lidt væk. Fordi jeg vil gerne have dig team Angel til mig. Jamen dude, hvis han... Jamen jeg tror ikke han går på dig, Anders. Nej men, nu er han team med ham. Ja, godt nok. Det er godt. Men det var faktisk ikke klart mødt. Han skrev, at han kunne intet. Men den her video bliver nok ikke så lang. 5 minutter, 7 minutter, jeg ved ikke, er der nogen, der er tid? Jeg sagde så ikke tid. Det gør jeg heller ikke. Det er bare sådan, hvornår jeg føler, at det er nok. Normalt plejer jeg at potte sådan rimelig meget. Det gør jeg i hvert fald på det gamle map, der gik i.
De videoer er så slettet. Jeg pottede hele tiden. Jeg jumpede IV med 3 gaps eller sådan noget. Jeg var virkelig pisse. Prøv at se, jeg har en streak Det der, på 31. jeg synes IV-fight, det gør. Tager seriøst. Det flækker ens IV. Mig og CBK ikke, vi var IV-fight mod noget, jeg spørger dem. Så flækkede vi dem bare. Vi flækkede dem for hårdt. De var 4, og vi var 2, ikke? Er I team med kongen? Han er på mig. Han er på mig i dag. Gæt hvad jeg fik. På et tidspunkt, jeg jumpede til IV. Okay. Min hjelm, den Jeg skal bare pay 4K. Jeg gider ikke team flere. Den var IV med unbreaking og det hele, ikke? Og så var der thorns på. Så det ødelagde bare hele hjelmen. Det var bare ligesom en normal king-hjelm. Uden unbreaking. Thorns, det ødelægge bare det hele på en hjelm. Fordi hjelmen, den broke jo sådan hurtigt nok i forvejen, ikke? Og så, Ja. Jamen, jeg fucking til det var sådan IV faktisk, så broke den bare par. Så var der skal det slappe af igen. Jeg gider helst ikke sprunge for meget, fordi så jeg kigger. Og så får jeg et 6 timer. Gør man ikke det, eller er det hver dag, det bliver clearet? Den, Det ved jeg ikke. fordi ja, det var... Hvor lang tid siden var det? Hvis der er Det var 2 dage siden. Men jo, det bliver bare sådan en lille farmer hygge IV-ting. Yes. Men som Viser sagt, hans vores. dem der Det er fandme- jeg synes- dagens donation, de får selvfølgelig et shoutout. Så jo. Shoutout. Nej, jeg får ikke shoutout. Det er om hacking. Dude, jeg er bedste venner med ham. Jeg skal bare lige have min star ud af ham. Ja, der er I'm hacking. Ja, der er I'm hacking. I teamer med ham. Jeg er hacking. I'm Dude. hacking på hans plot. Okay. Nå, Han er bare det med. vidste jeg ikke. Jeg blev jumpet. Af den magiske gris. Jeg tror altså, han har et eller andet makro. Hvor var han henne? Jeg fik ham. Jeg fik ham. Altså, hvorfor er det alle til altid tager min star? Jeg kan ikke klare det. Giv mig den starfutte. Skriv det til ham, og du kan bare flække mig. Jeg tror, han har et eller andet makro om der. Jeg er ikke helt enig. Ja, i hvert fald. Det var lidt autoclear. Ej, nu stopper det fandme. Kript, mand. Hvad sker der for dig, din stars? Er det bare din bedste ven? Ja, jeg kan godt få Ja, en stad ud ja. af, du skal lige prøve at få en stad ud af det. Nej, dude, det skal du ikke. Nej, altså. Jeg flækker dig, hvis du gør det. Kom alligevel. Okay, så bare i min penge, ikke? Han broke Jeg synes ikke. Jeg synes ikke, det er bådspamers. Jamen, der er ikke nogen... Ham der, den tænker efter, og hvis det er på et tidspunkt, ikke, om du måske lige kunne tjekke ham der, den... Han hacker. Han sidder med Kjell Lauer, du kan jo ikke lige tjekke Hvem? ham bagefter. Hvem? Ham der, Jeg tror ikke, det er Session. Laura, jeg tror bare, det er Marco. Danske Magic Ris, ham der. Jo, dude, fordi han sad lige og, ham? og butterfly-klikkede. Og han kunne butterfly-klikke. Han sad nok med labelmodel eller sådan noget. Shit, det er en... Jeg tænker ham bagefter. Han har Jeg tænker også bare, vi snart skal stoppe recorden. Jeg skal ikke til at... Gå op, eller hvad? Jo, Vi lige gør op. Vi tager lige 1 minut mere. Jeg tænker, vi kan godt lige... Jeg skal lige tjekke 5 stop. Hvad fanden? Weapon hvor er han hen? Hvor er han hen? Hvor er han? Hvor er han? Er Er Weapon teamer? Han er bare ringe. Okay. Åh, man er heller ikke til med. Han er nede ved vinde med grisen, der er skide fedt. Han virkelig, han sidder... Prøv at se, hvordan han gør det. Jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se Nej, det. men det var til... Jeg mener, det ligner ærligt, han hager. En Nej, potteflæring. hvordan til jumper i det med Anders og Jonas Bindus plus noget en hacker. Ej, okay, Andreas, prøv at komme ind i ravinen. Du synes, det er godt på Jamen, jeg har BP med ham. Jeg synes også, han er blevet bedre. Meget bedre. Altså, hvor sygt dårlig. Han er sikkert nok bare blevet træt af... Ellers har han bare været sådan hele sit liv, lige siden han fik sin account. Så har han bare været sindssygt god. Det tror jeg faktisk. Gå på... Alle team koster 2 gold, tykker. Jeg spørger dig, om jeg er M-kongen. Vent, er der nogen, der spawner Lahazy? Kongen, han siger, at jeg skal gå på en eller anden... Jamen, det er bare, der er ikke nogen, jeg kan stabbe. Lahazy kan ikke stabbe. Det er sådan... Ja, kongen siger, at jeg skal følge efter ham. Han siger, at han har en anden, vi skal dræbe. Tricken. Følge efter ham. Jeg er Og der er en eller anden Malte eller andet. hvis det er legenden Malte, så stopper der. Nej, ikke legenden Malte. Nå, ham der Malte. Han har... Det er ikke behuggen, og så synes jeg ikke, han er god med is. Altså, han tager det samme på team, som jeg gør, men jeg har Ham også... der, han er i hvert fald lidt. Han har lidt. Jeg har også... Ja, okay, Flemming, han hacker sygt meget om den auto-ram. Ja, okay. Åh, den er lige jumpet, dude. Den er lige jumpet. Nej, Team Deluxe, han er i. Nikolaj, han er fucking... Han skal dø. Jeg fik ham. Han har lidt. Jeg fik ham. Oh my god. En eller anden Emil... Hey, han jumper på mig, hackeren! Du kan hjælpe mig! Dude, Hvorhen nu han? der er action!
Hvorhen? Ved den? Han løber mod det der lortehus der. Undskyld Nå, sprog, men... eller, jeg ramte ham. Yes. Men der Bare er han bliver mærke. Men hvad fanden? det er Luke, jeg er ikke time til. Han er krisen. Jo. Ja, sådan Ja, der. ham. Han redder sådan der. Hvor er han henne nu? Jeg cutter ham. Han der krisen der, please. Han er venstre. Hvor er han henne? Der er ikke så meget cut i det. Ja, okay. Okay, sådan der. Jeg kan til- Boost mig. Rip. Sådan er nice. Nå, jeg troede lige, det var... Okay. Jeg tænker bare, det var den Rip, regular. Jeg har lige pottet. Rip, 2 minutter. Ej, jeg har lige pottet. Vi kan bare... I to kan bare lige slukke. I to kan bare Mit team, slukke det væggen af. Mit team, det har 30 KDR. Der er stadigvæk en lille... Der er stadig pot i... Oh shit, ham der han hacker også. Der er stadig pot sådan i sygt lang tid, jeg har. Jeg lægger sådan en nummer fra. Ja, jeg også. Jeg tænker bare at spille videoen af om 30 sekunder her. Fordi så kan vi bare... Jeg har stadig 2 minutters pot, så det er jo sådan lidt... Jeg går lige for et kurser, hvis du med dig. Nej, det er ikke okay med mig. Flaming din... Flaming? Og du kan starte snart efter, kan ikke? Jeg bare lige... Det kan spawn. Fuck, han hacker, det er 2 AP nu, jeg har. Jeg går væk fra spil. Det bliver nok kigge lige om lidt. Jamen, jeg går nu. Jeg tænker bare lige... Jamen, vi ses. God wreck, boys. Jeg ses. Ja, This- jeg tænker bare også, at vi slutter den her video. Tak for det. i dag. Ja. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej. Hej hej.